Velkommen til podcasten Troen ud af skabet. Jeg hedder Lone Lund. Jeg er sociolog og spirituel vejleder og møder flere og flere, der helt stilfærdigt tror på noget, der er større end dem selv, uden at dele det med ret mange andre. I podcasten her vil jeg åbne døren ind til det private rum og sætte fokus på, hvad vi egentlig tror på, når vi tror på noget større end os selv, uden for de traditionelle religiøse rammer. Min intention er at invitere troen ud af skabet og gå på opdagelse i, hvad der findes inden i os hver især, når vi åbner døren ind til troen og begynder at tale om, hvad vi tror på, og om, hvordan vi hver især helt konkret bruger det i vores liv og hverdag. I dag er jeg taget til Hillerød, og jeg er på besøg hos Mette Maja Mogensen. Og Mette, hun er læge og psykoterapeut, forfatter til flere bøger om holistisk sundhed, og medstifter af foreningen Livstrid. Tusind tak, fordi jeg måtte komme, Mette. Tak, fordi du er kommet. Og jeg har jo fulgt dig faktisk gennem en del år efterhånden. Vi har mødtes lidt en gang imellem, og ellers så har vi mest været på Facebook sammen. Så derfor så tænker jeg, at det kunne være rigtig interessant at tale med dig om, hvad du tror på, når du tror på noget større end dig selv. Så hvad tror du på, Mette? Ja, og allerede da du spurgte mig om det, der kunne jeg bare mærke, vil jeg det? Og sådan, fordi jeg synes, det er så fint, og så det er så fint, og så svært at formidle, og samtidig enormt sårbart, fordi at det er så fint. Og samtidig så kunne jeg også godt se den anden del i det. Altså det er sådan den ene del af det, og det andet kunne jeg også se det her sådan det lidt mere mentale i det. For hvis jeg skulle egentlig sige det, så jamen jeg tror på noget, der er større end mig, men jeg vil ikke sige, at jeg tror. Altså, og det kan lyde voldsomt og lidt floskelagtigt, men jeg ved, altså, der er noget, der er større end mig. Så stort, så jeg slet ikke overhovedet kan overskue omfanget af det. Nej. Overhovedet. Jeg kan bare... Jeg ved, det er der, ligesom jeg ved, jeg er. Ja. Det er meget... på en måde er det meget enkelt. Og hvis jeg så begynder at snakke om tro, så begynder det at kan mærke at blive sådan noget mentalt, men det er samtidig en del af det, jeg tror på, som er større end mig. Fordi jeg tror for eksempel på, at det bliver en god dag i dag. Ja. Jeg tror på, at jeg finder det skønneste sted at bo ude i naturen. Jeg tror på, at jeg får det rette mad altså til mig. Jeg tror på, at jeg finder den rette kærlighedspartner. Alle de der ting, som jeg på en eller anden måde ønsker mig og tror på. Jeg tror også på det gode i alle mennesker. Jeg tror på, at der er en kærlig kerne i alle mennesker. Og jeg tror på, at jeg kommunikerer med naturen. Og jeg ved det også i et omfang. Så der er sådan nogle ting, jeg tror på hver dag. Så meget af det, jeg lever efter, er jo tro. Både i det små og i det store, ligesom man kan tro på religioner, eller religiøse forskrifter, eller naturvidenskaben. Ja. Så, men det hele bunder i, altså den der tro og tillid, handler det vel også om, bunder i, at jeg er, altså jeg ved, jeg er, jeg ved, jeg er en del af noget, der er uendelig meget større end mig. Og den måde, at jeg kan, den måde, jeg ved det på, altså det er, at altså når jeg er i mig selv, når jeg sådan søger ind i mig selv, virkelig trækker mig ind i mig selv og bare er til stede der,
så kommer jeg i kontakt med sådan dels en energi i mig, jeg kan mærke. Jeg kan mærke simpelthen noget energi, der bevæger sig i mig. Og så kan jeg mærke mit åndedræt. Og jeg tror, altså åndedræt er nok den måde, jeg lettest kan beskrive det på, fordi altså åndedrættet, det sker jo helt af sig selv. Mm. Der er ikke nogen, altså hvad skal man sige, det er ikke noget, jeg kan styre. Nej, du behøver ikke tro på åndedrættet, for nej, det er der. Nej, jeg behøver ikke tro på det, det er der bare. Ja. Og det er konstant, så kan jeg tro, jeg kan regulere det lidt, og det kan jeg også i et vist omfang. Mm. Men det er der bare. Og jeg kan mærke, hvordan det sådan, jeg virkelig lytter ind af, kan jeg mærke, hvordan det bevæger min krop. I starten kan jeg mærke det med maven, der hæver sig og sænker sig. Jeg kan også mærke, hvis det er besværet, men det er der stadigvæk, selvom det er besværet. Og så kan jeg mærke det sådan endnu dybere måde. Jeg kan mærke, det simpelthen bevæger nogle meget fine dele af mig. Altså, jeg kan mærke det ligesom, min krop vugger meget blidt. Jeg føler, at jeg bliver vugget, når jeg sidder der. Og det, altså det giver mig bare så meget en vished om, at der er noget, altså det er så meget, ja, en vished om, at der er noget, der er større end mig, som er indbegrebet af liv, og det jeg er. Jeg er jo liv. Ja. Og det liv, det er der, altså hele tiden. Så kan jeg i det liv, så det er ligesom noget, der er der hele tiden, ligesom sådan en grundvibration, som er enormt blød, og altså den kan være simpelthen så fin og kærlig, altså virkelig blød, og den er der ligesom hele tiden, sådan en grundvibration. Og så kan jeg ryge ud og ind af nogle tilstande, altså jeg kan blive meget glad, og ikke fordi jeg er så meget glad, når jeg sidder her, men det er sådan en stille glæde. Men så kan jeg blive sådan meget glad og begejstret, eller jeg kan blive vred, eller ked af det, eller usikker, eller angst. Så det er sådan nogle tilstande, jeg ligesom ryger ud i. Men på en eller anden måde, så er der hele tiden den her grundvibration. Der er hele tiden noget, der på en eller anden måde holder mig, eller bærer mig, eller, og det giver mig jo en enorm tillid, tror jeg. Og så tro på alt det andet, nok skal lykkes. Ja. At alt er vel, og alle de ønsker og drømme, jeg har, når man det kommer. Selvom jeg så engang kan hænge fast i en tilstand af utålmodighed. og så blive lidt for aktiv. Ikke? Men jo mere egentlig jeg er i tillid og læner mig tilbage, jo mere falder tingene i sig selv, hvis jeg ellers kan få øje på det. Ikke? Jo mere sker tingene af sig selv, ligesom sådan, ja, det kan ligne sådan en domino-brik eller puslespil, ikke? Det, som bliver, det bliver meget smukt, også når jeg kigger tilbage, men også nogle gange lige, hvor det sker, tænker, nå ja, sådan er det. Altså, så kommer der sådan noget aha op i mig, nå ja, naturligvis. Så det er virkelig noget i mig, og så er det samtidig uden for mig, fordi vi trækker jo alle sammen vejret, og vi deler jo vejr hele tiden. Deler luft, selvom vi har 2 meters afstand. Eller hvad det nu er i øjeblikket. Vi deler det, og ligesom vi deler vand, altså vi bader i det samme vand. Og når jeg så kigger på naturen, så føler jeg, altså, at den snakker med mig, og jeg snakker med den. Og den er jo lige så levende, den har jo lige så vel en cyklus af liv i sig, som jeg har. Som er tydeligt, den spirer, den forfalder, det kommer igen, og alligevel er der noget, der holder den hele tiden. Naturen, selvom den er vissen. Jeg oplever også, det kan jeg jo, altså der er så mange ting, der hænder i mit liv, hvor det bliver så tydeligt, at livet omkring mig, det jeg tror på, også taler til mig, altså sådan, har sådan nogle. Hvad kunne det være? Det kan være, jeg har et forhold til nogle duer herude. Det er sådan det, jeg bedst, det sker rigtig ofte, det her for mig. Og nogle gange tænker jeg, nej, hvordan skal jeg kunne give folk eksempel på det? Fordi jeg også egentlig glemmer ret hurtigt igen. Men bare her forleden, så nogle dage siden, jeg har sådan nogle duer, som kommer forskellige slags. Der kommer også kraver og småfugle ind imellem, men har sådan duer, og jeg fodrer dem, for jeg synes, det er skønt og hyggeligt, og
glæder mig over, at de kommer, og jeg glæder mig til at give dem det. Mm. Og det er som, så slår de sig ned en gang med mig og ligger, og nogle gange sætter de sig helt op ad muren og sådan. Og her forleden dag, så mens jeg var herinde og sad og skrev, så kunne jeg bare høre, så kom der sådan, altandøren stod åben, så kom der sådan en due, sådan blæsten ind lige så stille. Mm. Og jeg har haft fugle inden før, hvor de er fløjet ind og ud igen og bakset. Den her gik bare lige så stille ind. Og jeg kunne bare mærke, at jeg var sådan helt i ro med det. Og jeg gik sådan også hen til den, så vi nærmede os hinanden. Ja. Altså det var, ja, den stod stille, men jeg gik derhen. Mm. Og jeg sagde, men her skal det jo ikke være. Altså, og den søgte ikke efter noget, den stod bare stille. Mm. Og vi var i kontakt. Ja. Og så uden at bakse, uden noget, så sådan efter en lille stund, så vendte den om, og så gik den ud igen. Ja, den skulle bare hilse på. Den skulle bare en hilse på. Og det er jo en vildt dyr, ikke? Ja, altså selvom jeg har jo forskellige duer, det er ikke den, jeg ser oftest, altså vil jeg sige, men jeg kender efterhånden mange af dem. Ja. Har nogen, jeg ser ofte, men den her var ikke sådan en, Nej. Jeg lige havde set, eller sådan, som jeg havde bidt specielt mærke i. Nej. Havde haft kontakt til. Og når jeg fodrer dem derude, så er de jo mere sådan lidt bange, når jeg kaster frø. Ja, ikke? Det er bevægelsen og energien i at kaste frø, ikke, til dem. Så på den måde har jeg jo kontakt med dem. Men det her, det var en helt anden. Der var ikke nogen frø, der var ikke noget. Det var bare sådan. Ja. Det er sådan nogle små øjeblikke, som jeg kan have i naturen. Ja. Som jeg, det er så. Det er virkelig en følelse af, at vi er her sammen. Ja, forbundethed. Forbundethed. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Det er lige nøjagtigt det. Ligesom den er i mig, den der følelse af forbundethed med noget og med alt, der er meget større. Mm. Ja. Når du nu siger, at du på den ene side ved, og at den her viden, hvis jeg forstår det rigtigt, på en måde er fundamentet for, at du kan tro. Lignardigt. At du kan tro det, du nu tror på, at tingene falder ind, og du kan flyde med. Lignardigt. Har du altid haft det sådan? Eller er det noget, der er kommet i løbet af dit liv? Bestemt ikke haft det sådan, men alligevel er der noget. Altså, jeg har tænkt over, at på en eller anden måde har jeg jo haft det som barn. Et eller andet har jeg haft som barn, tror jeg. Ja. Det tror jeg. Men når jeg tænker på min opvækst, så har alt, hvad der hedder tro, altså i form af religiøs tro, været virkelig bandlyst og hånet og nedgjort og ikke noget, vi har talt om. Og det har været sådan hele familien, og jeg tror simpelthen, det er fordi, at de har haft sådan en. Altså, jeg har haft nogle dårlige oplevelser med det, min far især, ikke? Ja. Hvor det har været. Religionen har brugt til at undertrykke mennesker med, ikke? Selvom den jo ikke er tænkt sådan oprindeligt, tror jeg bestemt ikke. Men, så det har været meget ateistisk? Det, fuldstændig du ateistisk, ja. Det har ikke engang været rigtig meget tro på andre mennesker heller. Nej. Altså sådan, at så skulle de i hvert fald bevise det. Ja, skeptisme. Nej, jeg kan ikke engang sige det. Ja. Så skulle de i hvert fald bevise med diplomer og dut og dat, at de havde noget. Så på den måde har det været man meget skeptisk. så der har jeg ikke haft noget, men jeg har jo altid egentlig været glad for naturen, og på en eller anden måde været et barn, der har været meget glad. Altså jeg husker mig selv som et glad barn, indtil så puberteten, og der kom nogle andre ting med, hvor jeg skulle vælge. Ja, ja. Og det var, kan jeg godt huske, et valg. Uden at vide, hvad det var, jeg valgte fra, så var det et fravalg af et eller andet. Altså, jeg kunne mærke det der med, at jeg følte, at jeg skulle vælge med at gå vejen med uddannelse. Naturvidenskabelige vejen med uddannelse og studier og alt det der. Ikke? Ja. Ja. Hvor jeg følte, der var noget andet, jeg sagde fra, som jeg ikke vidste, hvad var. Men jeg husker, der var en sorg i mig. Det var ligesom en skillelinje. Jeg var lidt på en eller anden måde bevidst om det. Okay. Det har jeg ikke. Jeg har ikke haft den her kontakt, jeg har her, men måske har jeg haft et eller andet som barn. Ja. Det har jeg, det tror jeg. Jeg tror, vi alle sammen har. Vi lukker bare ned i takt med, vi indretter os og tilpasser os. Mm. så det her
den her tillid og tro, jeg har nu, den er, som jeg bestemt ikke har haft i mit voksenliv. Der har jeg haft travlt med at fikse og forstyrre på mange ting, eller i hvert fald troede, jeg kunne kontrollere mange flere ting, ja, end hvad jeg kunne. Og har haft et almindeligt karrierejob som læge. Ja, som læge. Ja. Almindelig karriere. Ja, meget travlt, meget optaget af det. Glad for det, men det, og så travlt i min familieliv. Så, ja, så det var de to ting, ja, der fyldte det. Og så har der ikke været plads til andet. Mm. Før jeg så blev ramt af stress. Okay. Og det åbnede for mindfulness og meditation. Altså, der var jeg nødt til at sadle om og lave noget andet, heldigvis. Ja. Der begyndte jeg pludselig at mærke mig selv. Jeg begyndte pludselig at rette opmærksomheden indad, hvor jeg før hele tiden har søgt ud af. Mm. Altså, jeg skulle klare, fikse, gøre, og jeg skulle sikre mig, at de alle sammen havde det godt, som læge og som mor, før jeg overhovedet havde tid til at mærke mig selv, ja, på en sund måde. Mm. Ikke de der umiddelbare cravingsbehov, men en sund måde. Ja. Så da jeg satte mig der og begyndte at rette opmærksomheden ind, jeg kan bare huske tårerne trillede ned af mig over, at wow, var det sådan at være mig. Mm. Og så blev det jo så lidt mere instrumentelt ind i det på den måde, som mindfulness er et værktøj. Mm. Ikke? Og det har også været godt at se, hvordan jeg tænker, hvad jeg føler, og hvad jeg, hvordan mit adfærd er. Mm. Men det meste, jeg tager med af mig fra det, det er den her kontakt til mig selv. Og det, ja, er også den, jeg prøver at formidle. Når jeg prøver at formidle mindfulness, selvom det andet er godt at få med det instrumentelle, ja, i det, ja, se. Alle de tilstande, jeg bevæger mig i, når jeg bevæger mig væk fra min dybeste indre tilstand. Ja. Og begge dele skal jo være der. Mm. Jeg skal både kunne være udad og indad, men, ja, det virker bedst på mig, når jeg er i kontakt med min kerne. Med der, hvor jeg føler mig forbundet med det, der er større end mig. Ja, fordi jeg tænker, at mindfulness, altså det er jo blevet lidt et modeord, ja, og et modeinstrument også. Ja. Og kan sagtens opleves brugt, uden at der er noget større. Ja, altså, hvor det bliver det ret i. En ren teknik til at ligesom komme i ro. Ja, det er rigtigt. Mens der ligger jo ikke implicit, i hvert fald ikke altid, nej, at man så også kommer i kontakt med noget, der er større end en selv. Nej, men ofte så tror jeg, det kommer hen ad vejen. Ja. Fordi der skete jo det med mig, at da jeg begyndte at se nogle sider af mig selv, så tænkte jeg, hold da op, der er noget, du skal kigge på her. Ja. Jeg kunne også se det udspille sig eller gentage sig, altså fra mine forældre til mig som forældre over for mine børn. Ja. Så der startede jeg på sådan en psykoterapeutisk uddannelse. Mm. Så fik jeg jo samtidig nogle redskaber, ja, og så fik jeg kigget på mig selv. Og så det kombineret med, at jeg stadigvæk lavede meget mindfulness, og jeg så blev tiltagende stresset, fordi jeg stadigvæk arbejdede fuldtid. Mm. Mm. Fuldtidsmor, fuldtids, ja, arbejde som læge, gjorde, at mit ego blev sådan løst. Altså, ja, på et tidspunkt, ikke? Fordi at jeg også samtidig opdagede, at det, jeg før troede på som læge, var det rigtige. Jeg troede i et vist omfang, selvom jeg også havde undret mig et stykke tid over, at det, jeg gjorde, ikke hjalp, fordi folk kom tilbage og fortsat var syge, eller medicinen virkede ikke. Og så var der alligevel sådan en tro på, at jeg skulle gøre det, jeg fik fortalt, ja, af lægenskaben. Jeg blev ved med at, jeg var opdraget, ja, til, ja, det at lave astmaundersøgelser og alt det der, ja, kontrollere og styre og alt det der. Mm. Og det blev jeg virkelig overrasket i, at sådan var det ikke. Fordi jeg alene ved det her mindfulde nærvær i de her grupper, jeg havde med mine patienter, opdagede, at deres lidelser jo forsvandt eller blev mindre. Mm. Det var både fysiske lidelser og psykiske lidelser, ikke? Mindre medicin, færre indlæggelser. De fik det bedre bare ved at kunne acceptere sig selv. Være i kærlighed, som jo også er det ord, jeg kan bruge om forbundetheden, ja, med mig. Ikke? Så være i kærlighed til sig selv, altså er, at jeg er ok, og jeg er ikke forkert. Og alt det der, det skam og skyld, der følger med, at være syg,
eller blive peget ud som værende forkert. Ja. Altså, det er jo nogle gange det, der sker, når man bliver syg. Ja. Man føler det sådan, ikke? Så det gjorde meget ved mig. Altså, det er virkelig sådan, det rystede mig meget. Hvem er jeg så som læge? Hvad skal jeg så i virkeligheden bidrage med? Og hvad kan jeg overhovedet? Og hvad hjælper det overhovedet, det jeg gør? Det var hele grundlaget. Det var hele grundlaget. Der blev kastet op i luften, faktisk. Fuldstændig. Ja. Fuldstændig. Ja. Så det shakede mig. Samtidig med, at jeg i den her psykoterapeutiske uddannelse også fik syn på, hold da op, var det sådan i min familie, som jeg synes var så... Altså, jeg levede et symbiotisk familierelation. Jeg synes, mine forældre var fine og alt det der. Men pludselig kunne jeg se, hold da op, der var noget, der var svært der. Ikke? Ja. Så på den måde var jeg virkelig loose i mit ego. Altså det der, der holder sammen. Ja. Det der gør, jeg ikke bare er. Jeg ikke bare er til stede. Det, der gør, jeg tager form og bliver menneske og bliver mætte. Det var pludselig løst. Jeg tror, at det er sådan, jeg selv kan forklare det. Ikke? Og så pludselig skete der det, hvor jeg var allermest presset, og egentlig samtidig havde haft nogle fantastiske åbninger i naturen også. Altså sådan kontakt, ligesom med duen der, med træer, med sne, med lys, med rådyr. Det var helt fantastisk. Så kom der sådan en... Og pres også, ikke? Pres udefra på. Jeg kunne ikke holde sammen på ret meget mere. Nej. Så kom den her åbning, som... jeg kalder en bevidsthedsåbning, altså, hvor jeg havde en oplevelse af, alt var forbundet. Ja. Alt, altså, som jeg slet ikke havde før. Altså fuldstændig sådan zoom, jeg kan ikke forklare det. Virkelig forbundethed. Ja. Og så en stor kærlighedsfølelse ind i det. Så det er virkelig en vigtig, vigtig ting i forhold til, at du nu i dag kan sidde og sige, jamen jeg ved. Ja. Fordi du har oplevet den dybe, dybe forbundethed, som du som fik mulighed for at komme igennem, da dit ego blev mere og mere opløst, så var der plads til, at der kunne komme noget igennem. Fuldstændig. Og det er så blevet mere og mere opmærksom på, det der, at det gjorde jeg ikke lige med det samme, da det her skete. Det var jo et vildt kaos bagefter, og energier, der kørte ind og ud af mig, og ind og ud. Altså, der skete meget, jeg kom ind på. På psyk og kom ud igen og traumatiseret og vred og alt sådan noget. Ikke? Men samtidig havde jeg den her energi i mig, uden at vide, hvad det var. Og havde nogle oplevelser der. Men mere og mere nu oplever jeg mig som, at hvis jeg kan løse mit ego og være mere i væren, så får jeg adgang til noget viden, altså, som jeg ikke vidste før. Nej. At man kunne få adgang til. Altså, der var viden noget, jeg læste i bøger. Ja. Eller, der er sikkert også smuttet noget ned ovenfra, mens jeg læste i bøgerne, det er ikke det. Men jeg er mere åben for det nu, ikke? At jeg kan hente viden på en helt anden måde. Så, måske ikke lige de konkrete tal, det ved jeg ikke, det har jeg ikke eksperimenteret med, men det tror jeg, der er nogen, der kan. Men sådan noget med, hvad er indbyggerne i tallet, eller hvad der skete, ikke? Men, så du kan koble dig op på en intelligens. Ja, man kan godt sige det, og egentlig er vi jo alle sammen på den hele tiden, for det er den der værens tilstand, hvor vi er i det her net af væren, og så får vi, altså jeg føler, det er sådan, at jeg kan bare være i det her net, jeg kan være i ren væren, og jeg kan have dage, hvor jeg bare er i ren væren. Ikke at jeg ikke, jeg gør jo også noget, jeg er aktiv og laver noget, men meget af dagen er jeg i væren, uden at jeg på den måde downloader noget. Nu putter jeg downloader, men altså at jeg får noget ned, som er specifikt. Men så, og det ser jeg bare som så smukt, at det kommer, altså når tiden er inde. Altså sådan noget timing i det hele, at jeg kan ikke forcere noget. Det er også derfor, jeg kan ikke, selvom jeg vil have det mål, så smutter det fra mine hænder. Det er mit ego, der vil have det. Yeah. Så der er meget timing i det. Og det er sådan, at begynde at lære det også, at her i væren, så pludselig kommer der en impuls. Og så kommer der, for eksempel når jeg skriver, så kommer det bare ud af mig, og tænker, hold da op. Altså nogle gange kan jeg tænke, hvordan kan det komme så hurtigt? Yeah. Og jeg kan næsten ikke skrive hurtigt nok. Altså jeg er stadig fuldstændig nærværende i det. Og jeg er også mit ego med, fordi... Og også undervejs, men også lidt bagefter, jeg retter på det, ikke? Men jeg har indtryk af, at det her kan da ikke bare komme sådan ud af mig, for det er jo ikke noget, jeg
gjorde, før alt det her skete. Nej. Det gjorde jeg ikke. Nej. Og nogle gange, så kan jeg også tænke sådan, hvis jeg lige sidder og skriver, og alligevel er gået lidt i stå, eller sådan, ikke? Tænk, hvad skal jeg lige egentlig sige? Altså bare tanken kommer, og så bum, kommer der. Ja. Altså for mig føles det som, at jeg får det forærende. Ja. Så det er egentlig også sådan en... Har du blevet rørt over det? Hmm. Det var sådan en stor taknemmelighed. Ja. Over ham at få lov til at... At få lov til at opleve det. Hmm. Og være i det og formidle det. Ja. I virkeligheden være en kanal. Ja. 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 Som vi alle sammen er jo. Ja, ja. Fuldstændig. Ja. Fuldstændig. Men det altså, det er vi alle sammen. Ja. Men jeg tror, det er bare mere at opdage det. Ja, jeg synes, du siger noget vigtigt, fordi jeg synes, det lyder som om, at du også stiller dig mere og mere til rådighed. Ja. Fordi jeg tror, du har ret i, at vi alle sammen på hver vores måde er kanaler. Men vi stiller os måske ikke alle sammen lige så meget til rådighed, så derfor kan det være svært at opleve det som kanal, fordi at vi har travlt med alt muligt andet, end at stille os til rådighed. Vi har travlt med selv at prøve at få alting til at løbes, som du nævnte, at du havde i starten af din første store del af dit liv. Ikke? Jo, nemlig. Ja, ja det er meget sådan. Det er sådan, det er. Det tror jeg også. Mm. Det giver meget god mening. Det der med at virkelig stille sig til rådighed. Og det har jeg også... Det må jeg sige, det gør jeg også meget. Jeg tager det egentlig meget, meget, altså det er meget alvorligt. Det er sådan et bevidst tilvalg i mit liv nu, at sætte mig hver dag og stille mig til rådighed. Ja. Og der kan også komme noget bøn ind i, som også er fjernt fra mig. Ikke om den bøn, den er jo ikke rettet til nogen person eller til noget. Det er sådan til universet, til netværket. Mm. Som kommer til dig, eller som du bevidst beder for at stille dig til rådighed. Det er en bevidst bøn om, hvor jeg siger, at jeg stiller mig til rådighed. Ja. Og så kan jeg stille mig til rådighed med i forhold til, at det kan også være specifikt, ikke? Men især har jeg lagt mærke til, hvis jeg bare stiller mig til rådighed, så kommer der det, der skal komme. Ja. Er jo mindre specifikt. Jo mindre dagsorden. Fuldstændig. Ja, ja. Ja. Mm. Så det er på en eller anden måde det der, at hver dag virkelig prioritere at have det rum til mig selv og til det, der er. Altså, fordi det er jo også win-win. Det er jo ikke, det er slet ikke noget offer i det her, eller noget helligt i det på den måde. Altså jo, der er noget helligt i det, meget i høj grad, men der er ikke noget frelst i det. Der var det, ja. Det er virkelig en gave og en glæde at være i væren og få lov til at formidle det, fordi jeg bliver jo selv oplyst samtidig. Jeg får jo selv viden samtidig. Ja. Og det er meget kærligt. Ja. Det er så kærligt, så det er der bare ikke ord for. Tror du, der er en mening med, at vi er her, eller er vi her bare? Hvad tænker du om det? Er der en mening med livet? Nogle gange så synes jeg, nå ja, det er der. jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, men... Hvis der er noget, der sådan skulle give mening, som jeg nok er nok noget, jeg tænker mig frem til, det der med, at vi måske bare er her for at opleve det her, at det hele, at vi er nok, at det hele er forbundet. Mm. At så skal vi igennem alle de her ting, for at forstå, at det i virkeligheden er forbundet. Mm. Altså alt det, vi oplever, ikke, af smerte og lidelse. Fordi det er der, at det åbner til forbundetheden. Altså, synes jeg tit, det gør. Med mindre man bliver mere og mere låst fast i den, lidelsen. Ikke? Men der er altid en mulighed i lidelsen for at åbne til noget, det, der er større end os. Mm. Så måske er meningen bare det, at være til i virkeligheden. Mm. At være til og møde det, der kommer.
Og at være til vil jo også indebære, at vi skal have noget mad på bordet. Og ja, vi skal pleje os selv og passe godt på vores krop og os selv. Og så lave det, der kommer til os. Så derfor tror jeg, alt, hvad der er skabt, er der en mening i. Ja. Alt giver egentlig mening, fordi det åbner til det her hele tiden. Det bliver større og større og større. Ja. Hvad tænker du så, der sker, når vi ikke er her mere på jorden? Altså, energien er der jo stadigvæk. Den energi, der er i mig, er der jo stadigvæk. Hvordan den er derude, det er svært ved at... Det kan simpelthen ikke... Det ved jeg ikke. Nej. Men jeg er ikke i tvivl om, at den energi, jeg mærker i mig, den er der. Om det så er der i form af, at jeg er der som Mette. Altså, det kan jo være, der er sådan nogle overgangsfaser, at jeg en periode er der som en mere samlet energiform, uden at den har en fysisk form som Mette. Det kunne jeg godt forestille mig, fordi jeg oplever, at nogen af de efterladte på en eller anden måde er i kontakt med deres afdøde. Ja. De har ligesom en anden kontakt til dem. De kan også nogle gange opleve, at de ser dem. Ja. Og det tror jeg simpelthen, fordi de kan... Altså den energi er der. Deres energi er der stadigvæk. Ja. Så den kan tage form i dem, fordi de har så meget kontakt til dem stadigvæk, så de kan opleve, at de ser dem. Eller de kan også bare opleve, at de er i kontakt til dem. Ja. Dem, der ser dem, er nogen, der er åbne for, at det kan ske. Ja. Så på den måde tror jeg, der kunne være sådan nogle overgangsfaser, hvor vi stadigvæk indviser den, måske helt... Til sidst tror jeg faktisk, vi bliver til et atom. Altså, altså sådan, når vi ikke... Altså, men der er sådan nogle forskellige faser ind i, hvor vi er forskellige energi, andre energiformer. Og når jeg siger det der med en atom, det er fordi... Jeg har hørt af mange, som kan fortælle om tidligere liv. Og jeg synes, det er meget fascinerende. Og jeg er ikke... Altså, de historier, jeg har hørt, slet ikke i tvivl om det. Hvordan den måde... En, jeg kan huske, bare fortalte om det. Hvordan hun kunne lugte og fornemme den tid, hun var i. Og det, hun var udsat for. Og det, hun levede i, gav så meget mening i de vanskeligheder, hun havde i dag. Hvor forløsende det var at se, at det var en gentagelse af noget, hun havde levet i 1700-tallet. Ja. Altså, jeg var slet ikke i tvivl om det, hun fortalte var sandt, og jeg fik gåsehud. Altså, det ville jeg ikke få, hvis det ikke bevægede mig på dybere plan. Jeg har bare ikke den kontakt, og jeg har sådan længe undret mig over det, og bedt til det. Det er jo det der, man skal ikke bede til det, men det kommer, når det kommer, hvis det også skal være sådan, at jeg skal være så heldig at få sådan en oplevelse. Ja. Men for mig er det, når jeg går ind i det der sted i mig, hvor jeg bliver ved med at gå ind af, hvor ting til sidst forsvinder, hvor jeg også forsvinder. Der er ikke noget af mig rigtigt. Og så oplevede det i nogle andre situationer. Hvis jeg går helt derind, så er der bare intet. Der er helt tomt. Der er intet. Det er helt for mig sort, mørkt, intet. Og samtidig er der den her vibration, den her vuggen af i hele, altså sådan en vuggen, som er fyldt med kærlighed. Altså sådan, og det er sådan lidt det eneste, jeg kan forestille mig, det er, at det er sådan, det er. At der ikke er to i det her mørke hav. Hav af kærlighed og bevidsthed. Ja. Vågenhed ud over alle grænser og kærlighed. Ikke? Ja. Men jeg tror alligevel, der må være sådan nogle overgangsfaser, ud fra det, hvad andre fortæller. Ja. Og sikkert også nogle væsner, altså om det så er englevæsner, om det er altså alle de her, som andre mennesker kan have kontakt med. Altså sådan nogle væsner, som også kan være en form, ikke? Ja. Eller så er de ikke i en form, men nogen kan få kontakt til dem i en form, fordi de... Hvad ved jeg? Så der er forskellige energiformer, som vi på en eller anden måde kan... Koble os på. Ja. Og vi har forskellige evner allerede her som mennesker. Og tror en eller anden måde også, vi har i det der
gyngende kærlige univers, ikke? Ja. Så derfor giver det meget mening, at nogen har kontakt til nogle former, som energiformer og usynlige, som, som vi andre ikke har. Jeg ikke har. Ja. Du har været lidt inde på det, men i forhold til, at du bruger bevidst tid på at være i væren hver dag og stille sig til rådighed. Er der andre ting, du gør, sådan som praksis i løbet af dag, en dag eller i løbet af en uge, eller altså, som du gør bevidst for at, at koble dig mere ind i, i den strøm, du føler dig forbundet i? Ja, altså min, ja, på en eller anden måde er jeg jo så disciplineret, hvad det angår, men ellers er mit liv meget loose. Jeg har ikke så mange rammer længere, som jeg havde dengang, og jeg ved ikke helt, hvad dagen eller, og det ændrer sig tit mit program. Jeg kan jo aftale, at det bliver aflyst, det kan også være mig, der må aflyse. Men jeg har faktisk det her med, at jeg laver noget af min egen yoga. Jeg har ikke gået til yoga andet. Jo, jeg har været til yoga nogle gange. Blevet inspireret, og så laver jeg det sammen med noget, altså ligesom noget styrke i mig. Altså noget bevægelse til min krop, hvor jeg træner balancen, som er enormt vigtig, har jeg lært mærke til. Virkelig. Og stræk, som også har betydning. Og styrke. Det har jeg også en daglig rutine i. Sammen med det andet. Så det er ligesom de eneste to daglige rutiner, jeg har. Så gør jeg sådan noget andet sporadisk. Men jeg gør det mindre og mindre. Men jeg har brugt dans meget til ligesom at... jeg tror det til at slippe mit ego og slippe nogle følelser. Altså, mit ego er også bundet op på følelser. Ikke? Så slippe nogle følelser, når jeg har brug for det. Og det er sådan en intuitiv dans, fordi at det giver mig frihed til at kroppen kan indtage alle de former og slippe det, der skal slippes. Ja. Så det har jeg brugt. Så bruger jeg, og det er faktisk ret nyt, jeg bruger lyd. Okay. Og det er virkelig, det har virkelig været godt for mig. Ja. Altså, fordi at, altså jeg kan jo, altså mit intellekt, jeg oplever intellektet, og mit intellekt, ligesom sikkert så mange andre, spænder ben for, at jeg kan være endnu mere til rådighed og i mig selv og i væren og være fri af de traumer og historier, jeg fortæller mig selv. Så det der med at få stillet sindet og lytte dybere ind til mig, der kan lyde noget. Fordi at det lukker af for tænkningen, og det giver virkelig adgang til væren, og samtidig så er lyd jo vibrationer. Ja. Så det kan... Og hvis jeg bare gør det intuitivt, at der ikke er nogen bestemt tone, men jeg bare gør det intuitivt med den gruppe, jeg nu gør det i, og med mig selv, så sætter jo det mig i svingninger. Ja. Og det sætter også mine organer i svingninger. Og nogle af mine traumer sidder i nogle organer. Det kan være i skuldrene, det kan være i bugspytkirtlen, det kan være i andre, ikke, hvor de sidder nogle af mine traumer. Og jeg kan mærke, jeg er så meget sensitiv, ikke så god til at visualisere, men sensitiv er jeg, og der kan jeg mærke, at forskellige lyd sætter forskellige vibrationer i mig forskellige steder. Og der har jeg oplevet at få forløst noget, som jeg ikke ville have adgang til med min bevidsthed og gennem snak. Og ikke at jeg så bagefter kunne snakke om det hen ad vejen, men det har forløst noget i mig. Og også fjernet noget ubehag, som jeg så langsomt har fået bevidsthed om, hvad det har været omkring. Ikke? Så, noget fysisk smerte, ikke? Sådan ligesom... Men sådan forestiller sådan en laserstråle, man går ind til, altså jeg forestiller mig måske en gang i fremtiden, at man kan bruge operationer på den måde, at man bruger lyd eller frekvenser, ligesom man bruger laser, men det er jo et voldsommere indgreb, ikke? Hvor lyd jo ikke brænder huden. Ja. Altså det er sådan helt engang noget, det har jeg oplevet på min krop. Så lyd, det bruger jeg også i hverdagen, og jeg har gjort de sidste 3 år, både med spille lidt på instrumenter, tromme og små andre. Nu har jeg fået en harpe også. Altså så er der sådan noget, eller der er, som er nyt for mig. Ja. Og det er både at opleve, at hvis jeg også der giver slip på at skulle frembringe noget smukt eller præstere, så kommer det bare. Ja. Så kommer der ud af min mund toner og tænker, det
kom de fra. Ja. Så både det at kunne give lyd, kunne mærke den i mig og kunne mærke den på mig, det er noget, jeg også praktiserer sådan lidt hver dag. Det kan være at gå og synge, når jeg er ude i naturen for mig selv, når der ikke er andre. Ikke? Ja. Det kan også være at lave lyde for mig selv under min meditation. Ligesom lave kroppen en tune på en eller anden måde. Mm. Og så kan det være det at gøre det i det her fællesskab, som er enormt stærkt. Altså at lave det sammen med andre. Det er bare stærkt at lave noget sammen med andre. Så det lyder som om, at lyden på en måde er blevet sådan lidt nyt medicinskab. Fuldstændig, ja. Helt klart. I forhold til alle de forskellige andre virkemidler, du havde dengang. Ja. Du var sådan den normale læge, hvor nu lyden sammen med en hel masse andre ting selvfølgelig, men også blevet en ting til dit medicinskab. Ja, helt klart. Ja. Til med det. Både til dit eget, til din egen helbredelse, men også måske på sigt endnu mere til andres helbredelse. Ja, jeg kan se det. Det er også, altså jeg kan mærke, det gør noget ved mig. Jeg kan se, at jeg også kan gøre noget ved andre med det, uden at være klar over det. Ikke at jeg ser mig ikke selv som læge på den måde, at jeg så skal behandle folk. Mm. Jeg ser det mere som, wow, det kan vi sammen, det her også mennesker. Ja. Og det er den måde, jeg tror, jeg vil bruge det på. Mm. Er der andre ting, som du tænker, at er vigtigt at have med og give videre også til dem, der sidder og lytter i forhold til ingredienser i medicinskabet, hvis man kan sige det sådan? Ja. Altså, det er nok meget det her at være meget i stillhed og i nærvær og meget stillhed og ro. Og det søger jo så i naturen. Men jeg kan også mærke, at det skal ikke være for meget. Altså, det skal tid til, at ting bundfælder sig i mig. At have mit eget space. Ja. Det gør jeg. Og så synes jeg også, at jeg bliver sådan igen, og det gør jeg også, at jeg bliver mere nærværende i forhold til mig selv. Det kan mærke, det gør mig godt, at sørge for, at jeg giver mig selv roen, giver mig selv tiden, giver mig selv tid til at lave min mad, giver mig selv tid til at få søvn, få hvile. Altså sådan nogle ting. Altså det er egentlig meget, meget selvkærlighed i det. Samtidig med, at jeg stadig synes, jeg ser de mennesker, jeg skal se, ikke? Eller ikke skal se, men som jeg gerne vil se. Men jeg kan mærke, der er meget mere sådan indadrettethed, hvor det ikke var sådan før. Mm. Så miljøer, der befordrer det, kan jeg mærke, at jeg er mere i. Ja. Hvor jeg trækker mig mere fra noget, hvor det er for højt frekvent, eller for... Ja. Ja. Og høj frekvent. Nå ja, jamen, jeg tænker sådan, det kan være høj lyd og hurtige ting. Ikke at jeg også er sådan nogle steder og nyder det, at her er sjov og pingpong og latter og danser, og vi har det sjovt. Men jeg kan mærke, det andet, det trækker mere og mere i mig. Ja. Det der sjovt og levende og så livsbekræftende. Ja. Men det andet, det har virkelig, det fylder mere og mere. Der skal være plads til, at du kan være dig i dit eget space også. Ja, ja. Hvis det andet skal kunne komme ind også. Ja, ja, så det andet, også, så det andet kan være der på en skøn måde. Ja. Altså en livsbekræftende måde. Ja. Glatter og fart på og sjov og sådan. Ja. Ja, mange tak for at give dels din rejse ind i visheden og troen videre, og også for at give nogle idéer til, hvordan vi ellers kan komme nærmere os selv og det, der er noget større end os selv, via lyd, via mindfulness, via alt muligt forskelligt. Så tusind tak, fordi du var med, Mette. Selv tak. Tusind tak, fordi du lyttede med. Jeg håber, du er blevet inspireret, oplyst eller måske provokeret. Og husk, at du kan altid abonnere på Troen ud af skabet på iTunes, eller hvor du ellers henter din podcast. Det kunne være fedt, hvis du også havde lyst til at komme med ind for næste gang.